God aften. Klokken er lige rundet de 22, og vi er i gang med aftensnyhederne. Og dagsordenen i dag lyder på, hvordan vil verden egentlig være uden medier? Har I nogensinde gået over og tænkt på det? Vil der være ingen tv, ingen computer, internet, eller vil der være slet ingen fordomme? Altså, det er nogle af de spørgsmål, vi vil få besvaret i dag, når vi får besøg af Steffen Hansen, ekspert i Medieinstituttet. Som sagt har I fået Steffen Hansen, ekspert i Medieinstituttet, i studiet, for at få besvaret nogle af vores spørgsmål. Så velkommen, Steffen. Tak. Ja, så hvordan tænker du, verden vil være uden medier i dag? Jo, altså jeg tænker sådan, at verden den vil være sådan meget uvidende af, hvad der sker i de andre dele af verden. Hvorfor tror du, det vil være det? Jo, altså for eksempel i Danmark, ikke? Når der er krig i Syrien eller sådan noget, så får vi det at vide over tv'et, vi kan læse det på internettet, og i aviserne også. Men hvis der ikke er nogen medier, altså hverken TV-avisen, nu tager jeg bare et eksempel, sådan annoncer på internettet og aviser og sådan noget, så vil man jo ikke vide noget om det. Ja. Hvad med politikerne? Hvordan tænker du, de vil have en rolle i det? Jamen, altså sådan for politikere, det er godt på en måde, men det er også dårligt på en måde, fordi at for eksempel politikere nu til dags, de er meget sådan påvirket af medierne af, hvad andre sådan kommenterer til lovforslag og sådan noget. Så der kan komme nogle forkerte love ud af det, hvis det er. Men på den anden side, så ville det være godt, fordi at politikerne ville fokusere mere på deres arbejde og løsrive sig lidt fra de medier. Ja, så hvad med immigration? Hvad er din holdning om det, hvis verden ville være uden medier? Jamen altså, nu ved jeg ikke og så meget om flygtninge, hvor de får, de får nok ikke at vide, at de skal tage hen til et bestemt land, men de tager nok til Danmark, fordi at, de har hørt meget om det og sådan noget. Men altså, nu er jeg jo mere sådan det er faktisk, så jeg synes bare, denne debat handler ikke om politik, så vi siger tak til dig, Steffen. Nej. Hvorfor? Du inviterede mig for at få mine meninger og holdninger, altså. Godt. Det er fandme ikke ordentligt, det der. Jeg dræber dig! Og nu videre til sporten med Magnus Brock. Velkommen til sporten. Mit navn er Magnus Brock Olsen, og jeg vil tage jer igennem hele denne sport. Vi undskylder desværre for de store problemer, vi havde lige før, men det burde være ordnet nu. Så lad os starte med Barcelona-Valencia i den spanske fodboldliga, hvor Valencia vandt en slæben 2-1 sejr over Barcelona. Det vil sige, at Barca og Atletico Madrid deler en del førsteplads i den spanske fodboldliga. Går vi videre til MMA, så er Conor McGregor desværre stoppet karrieren, som er en virkelig skuffelse for både fans og sporten, da han var en kæmpe legende. Og så til det største højdepunkt i hele sporten, derby igen i dag. Pokalkampen i Parken blev 1-1, og nu vil det foregå på Brøndby Stadion, hvor FCK vil møde Brøndby igen. Så lad os se, hvem der vinder, og tak for alt. Og videre til vejret.